I dag der skal vi have laboratorieøvelser, men inden det, så er vi lige mødtes hos en god ven fra klassen, som er fødselsdag. Og vi prøver at overraske ham, så vi skal lige være stille. Ja. I dag er det vores fødselsdag. Det er ikke et særligt kvindepræget fag, men jeg har bare fundet ud af, at det åbner bare utrolig mange døre, og det er slet ikke, man behøver slet ikke at skulle stå ved en drejebænk eller en fræsemaskine eller et eller andet andet. Jeg synes, det er mega fedt at være studerende. Jeg elsker den frihed, man har. Så det er også bare mega motiverende at være i et studiemiljø, hvor der er sådan en fælles gejst for uddannelsen. Også endda fra lærerstaben. De er som regel rigtig motiveret, både i fritiden, men også specielt i studiet, hvis man kommer, og de sidder på deres kontor, og man har lige et spørgsmål eller sådan noget, så er de som regel altid glade for at lige tage tid ud, og så forklare dig det, eller snakke om det. Ja, og det er jo ikke lige altid, at det altid går så smooth, som man håber på, så er det godt, at vi har hjælpelæreren Felix her, som er altid klar til at redde os, når det ikke lige helt virker. Så kunne man sige, at dit råd til en fremtidig studerende, det er lige at komme i gruppe med en Felix. Ved du hvad, det er det bedste råd, jeg kan give, det er at komme i gruppe med en Felix. Altså, alle burde have en Felix. Det er fedt at sådan få en idé i hovedet, og så få den ført ud til virkelighed. Og så synes jeg bare, det var den uddannelse, der gav en de bedste værktøjer til rent faktisk at få den idé fra hovedet til at blive til virkelighed. For jeg synes, det var ret fedt, at man allerede på andet semester skal ud og finde en virksomhed og forsøge at arbejde sammen med og få et projekt af. Og som rent faktisk havde lyst til at implementere den løsning, vi havde lavet, når man tænkte, at okay, man har kun været på studiet i lidt over et halvt år, og nu skal man rent faktisk skrive sit navn på et eller andet, som man har lyst til at give videre til en virksomhed i virkeligheden. Det synes jeg også var lidt nervepirrende, men også mega fedt. Så er vi lige blevet færdige med statistik, og så har vi lige et frimodul, inden vi har elteknik senere. Og det bruger vi selvfølgelig lige på at sidde og lave noget termodynamik case. Ja, så. Og inden det, så og bagefter skal vi så have elteknik, som vi også lige skal have forberedt os lidt på. Yes. Det er rart at bruge de her frimoduler på, at kan... Det burde vi jo nok faktisk lige kigge lidt på nu. Ja, lige præcis. Her arbejder vi meget med klasseundervisning, hvor vi netop har, at der er en underviser, der formodentlig cirka halvdelen af timen fortæller om noget teori, og så er der simpelthen det her, den del, hvor der ofte er en hjælpelærer på os, som kan hjælpe en med at regne de her opgaver for at forstå mere praktisk, hvordan du anvender den her teori. Og så er der jo selvfølgelig også, at man kan komme ned i de forskellige labs, vi har, og lave nogle forsøg og få en mere hands-on forståelse. Noget, jeg faktisk har tænkt rigtig meget over, det er, at man på ingeniørstudiet lærer at lære. Altså, man lærer i høj grad, hvordan man skal lære ting, og hvordan man bedst lærer. Så blev det onsdag, og det er projektdag. Ja, så for vores vedkommende, så har vi bygget en slåsejsmaskine det her semester. Så vi har sådan en rigtig god, lækker slåsejs her, og det kan jo være, man gerne vil nyde den i sit eventuelt vildmarksbad. Ja, vi har lige lavet et lille vildmarksbad, og vi sidder på en dejlig slåsejs.